Jo, vi snakker differentiation, tretrinsreglen i rotation, F-mærke X, vi finder den snart. Så lyt nu godt efter, nu kommer det klart. Første trin, vi starter chill. Skriv fx plus h, det er reglen, vi vil erstat x med x plus h. Det første skridt for at se, hvad funktionen gør det fedt. Tretrinsreglen, vi kører i flow. F-mærke X på beat, ja det går slow-mo. Sæt ind, træk fra, divider og gå. H bliver til 0, og så er du en pro. Ja, den afledte viser bevægelsen klart. Hvordan F ændrer sig, det er helt smart. Når X bevæger sig, ser vi hvad der sker. Hvor grafen går op, og hvor den falder mere. Det er hældning, retning, tempo og trend, hvor det funktionen kører fra start til ende. Den viser, hvor hurtigt dit Y vil gå, når X rykker lidt. Det er F, du må forstå. Tretrinsreglen, vi kører i flow. F-mærke X på beat, ja det går slow-mo. Sæt ind, træk fra, divider og gå. H bliver til 0, og så er du en pro. Det er forskellen på stigning og stillestand. F-mærke X viser hældning på et land. Når grafen vokser, er F-mærke positiv. Når den falder, bliver den negativ. Så næste gang du ser en X i anden, husk tretrinsreglen, den er kær. Lidt ligesom ham der ramkær. Differentiation på beat, jeg er klar. At være sofistikeret af hvad jeg har. Helena er en nar, efter det så er hendes far. Hun ender med nogle ar. Når du ser mig på gaden, bliver det ikke rart. Du er en spøjsart. Stiller træskoene snart. Forsvinder i en fart. Når du ser mig igen, så skal du være parat.